hele fokusforløbet. Ja, den har bare vandet herfra til herhen. Jeg har bare noget pisse godt video. Han var lige ved at lukke af for mig derovre, hvor jeg var helt oppe på siden af ham. Der var jeg nødt til at sætte det, det var tæt på. Nej, det er jo ikke noget, jeg kan ind i. Nej, det er så i begge fra, så løb det ud. Nej, det fik han ikke. Så var han prøvet en gang, og så er det lige meget, du ligger i midten i toppen i bunden. Sådan her fra et tæt af guld. Det er bare fedt. Man har det så godt, at jeg er skildt glad med. Jeg hentede dig også, jeg skulle ikke der, hvor jeg startede. Jeg kom der længere frem. Ja, ja, ja. Der var så også en masse, der udgik. Så jeg er spændt på at se, hvor vi slutter henne. Men han var der lige meget, kan jeg se. Vi røgte lidt med hinanden, vi lå fat af det. Han var lidt en vise. Han kørte en udfordring, og så er det linjebige, han var lidt en vise. Men altså, skid nu med det, kan jeg måske også. Ja, ja, men også, det er nok, vi kan sidde, ikke også? Han er bare, der sker det, det er der. Men jeg smadrede fandme ned i den der, hvis du kom ud over køben der. Der gik jeg ned, det gav satan ned med et ordentligt røgn. Jeg troede, der var det slut. Hold kæft, fed regnlys står fort her. Ja. Jeg har bare sat den ind bag, hvis du bruger den. Det der er også med en, eller hvad? Ja, ja. Come on.